Jeg valgte at få lavet en profilfilm om min virksomhed, fordi jeg tror, at jeg på den måde kan komme ud til en... jeg kan ramme flere i min markedsføring, særligt min online markedsføring. Udover at bruge tekst og billeder, så det at have en film, den tror jeg rammer flere, fordi jeg tror, vi mere og mere handler efter mavefornemmelse. Det gør jeg i hvert fald selv, når jeg skal shoppe rundt i virksomheder, så har jeg et eller andet... Jeg kan godt lide at se giraffen og se, hvem der står bag, og mærke de her mennesker, der står bag virksomheden. Der er jo rigtig mange, der tilbyder det samme, så hvad skal vi vælge fra eller ud fra? Og der er video fantastisk, en fantastisk måde at vise det på, og give et indtryk af, hvad kan man forvente, når man køber noget her, og hvad er det her for nogle mennesker? Ralf har været helt vildt god til at fange, hvad jeg godt kunne lide stilmæssigt. Fordi for mig som fotograf er det vigtigt, at min video den, passer stilmæssigt til de billeder, jeg laver. Og så har det været et super hyggeligt samarbejde, og vi har haft nogle rigtig gode snakke og god sparring omkring, hvad er budskabet i den her video, hvad er det, der skal frem. Og Ralf har været rigtig god til at fortælle mig, hvad mit ansvar i det her er. Altså, hvad tager han sig af, og hvad skal jeg forberede mig på, inden han, nu har han været her flere gange at filme. Han har været rigtig god til at få mig til at føle mig godt tilpas, selvom jeg synes, det er helt forfærdeligt, der skal være på den side af kameraet. Jeg er virkelig ude af min komfortzone, men og det har jo allerede tjent sig ind ved, at jeg har, nu har den været fremme i en gang måned, og jeg har allerede fået konkrete opgaver i kalenderen af nogle kunder, som siger, at de har set den her video, og så har de ringet til mig. Det har faktisk været rigtig, rigtig hyggeligt og været rigtig, rigtig fedt forløb, og jeg er helt vildt glad for resultatet.